Hvis vi ser på denne illustration, så kan vi se, hvad der sker med vandets tilstandsform, hvis vi varmer det op, eller hvis vi køler det ned. Her har vi vand i flydende form, og her er molekylerne forbundet til hinanden. De er ikke forbundet på samme måde, som var det ved fast form, da de stadig kan bevæge sig frit fra hinanden, og på den måde kan de tilpasse sig objekter omkring sig. Hvis vi så forsøger at varme vandet op til lige over 373 Kelvin, så vil vandet ændre tilstandsform. Nu vil vandet bære form af gas, og atomerne og molekylerne er ikke længere forbundet til hinanden, og de kan arbejde frit. Nu vil vi forsøge at nedkøle vandet igen til lige under 273 Kelvin. Her vil vandet have indtaget en fast form, og atomerne og molekylerne er bundet sammen. Og man kan her se, hvor svært de har ved at bevæge sig fra hinanden. Så her er tale om is. Hvis vi fryser vandet endnu mere ned og forsøger at komme ned til 0 Kelvin, også kaldt det absolutte nulpunkt, så her vil molekylerne stå fuldstændig stille. Og man kan her gradvist se, hvor mindre de bevæger sig. De har stadig en lille smule bevægelse, men når vi rammer 0 K, der vil de stå fuldstændig stille.